Der var en gang. Ja, der var en gang, da der ingenting var. Vi skal kun tilbage til tiden lige efter besættelsen. Dengang drømte ingen om billeder som disse. Bolignøden var en realitet, og nogen begyndte at se sig om efter en løsning. Men hvad kunne menigmand gøre? Ja, man kunne løfte i flok, og efterhånden dukkede der mange boligforeninger op. En af dem er Brabrand Boligforening. Den blev stiftet den 9. af disse billeder af Brabrand Boligforenings byggerier. Starten var et projekt med 36 lejligheder i Hans Broges Parken. En af de første indflyttere i 1950 var medlem nummer 1, fabrikant E.V. Jørgensen. Han har boet der siden og forresten været formand for Boligforeningen fra 1948 til 1973. Sammen med bestyrelsen fik han snart at mærke, at den, der vil bygge sociale boliger, må kunne stå sig i storm. For det første blev der gjort forsøg på at standse Boligforeningen i starten. Sognerådet så ikke gerne, at Brabrand Boligforeningen udviklede sig til en dominerende faktor i kommunen og sagde stop efter de første 36 lejligheder. For det andet måtte man høre hård kritik af byggeriet. Det er vild luksus, ikke for jævne folk, sagde man. Det var centralvarmen og badeværelserne med varmt og koldt vand, der satte sindene i oprør. Sikke en flothed til en månedlig husleje på 136 kroner. Men man lod sig ikke stoppe så let. Byggeriet skulle kunne stå sig også om 25 år, og der skulle være et menneskeværdigt miljø. Få år senere byggede man Søvangen med 425 lejligheder og huse. Brabrand Boligforening har sigtet efter at købe byggejord, mens den endnu var landbrugsjord. Det gælder for eksempel Tovsgården, der med sine 160 tønder land var en af de største i Brabrand. Den jord, hvor nu første afsnit af Gellerupplanen ligger, har man således købt til en pris af kun 6 kroner og 25 øre per kvadratmeter. Startskuddet til Gellerupplanen gik den 23. juni 1967, og så var man i gang med det kæmpe projekt, der mere end noget andet er blevet ensbetydende med Brabrand Boligforening. Der blev talt meget om dette topskud på Boligforeningens stamme. Men i foreningen så man det som en naturlig videreførelse af det moderne byggeri, der var gjort færdig i Skovgårdsparken med 376 lejligheder i 10 blokke. Den er bygget sammen med Arbejdernes Andelsboligforening i Aarhus, som opførte yderligere knap 200 boliger. Fra 64 til 66 opførtes 60 gårdhuse i Hans Broges Parken, og i 68-69 17 etplansboliger i Hasselager. Har de forresten tænkt på, at hovedparten af den jord, man køber til byggeri, overhovedet ikke bliver bebygget? Der skal jo være luft mellem de store huse, plads til, at man kan røre sig. I dag tales der meget om den slags miljøfaktorer, men heldigvis kendte man også deres betydning tidligere. Men lad os se en gang, hvordan skrider det frem med Gellerupplanen. Himmelstræbende, i hvert fald i praksis. Dette her er skorstenen til varmecentral og forbrændingsanlæg. Ankommer i et stykke, men er så stor, at man må have militæret ind som kontravægt for at få den op at stå. Landbruget må vige, og her høstes der for sidste gang, før storbyggeriet rykker frem. Byggepladskontoret er et af nervecentrene i planernes virkeliggørelse. Men når man arbejder i stor skala, er det ikke mere nok at have erfarne ledere med rutinerede folk omkring sig. De må også have det rette værktøj i hænderne. Man klarer sig ikke uden en blyant. Men der skal nu mere til. Arkitekterne Knud Blak Petersen og Mogens Harbo
allierede sig med regnecentralen i Aarhus, som ved hjælp af elektronisk databehandling bidrog afgørende til, at det hele gik, som det skulle. På den måde kan man jo sagtens regne den ud, men det er faktisk også nødvendigt. Et storbyggeri må og skal køre som en velsmurt maskine. Tid er penge, især ventetid. Derfor udarbejdede man nøjagtige tidsplaner, som gik ned i de mindste detaljer. Man forudberegnede ikke bare, hvornår lejlighederne skulle være færdige. Nej, de enkelte leverancers ankomsttider til byggepladsen er fastlagt mange måneder frem. Et sårbart system, hvis noget går galt. Til gengæld ved teknikerne hele tiden, hvor langt man er fremme, og vel at mærke, uden at de behøver at stå ved siden af manden på byggepladsen. De kan bare dykke ned i de ark, som EDB-anlægget producerer. Men trods al elektronikken kræver hverdagen derude i leret også mennesker. Lad os kigge dem lidt over skulderen for at se, hvordan det går her under støbningen af fundamenterne. Arbejdet på byggepladsen er i dag en glidende proces. Man kan næsten sige, at det er byggeri på samlebånd, selvom det naturligvis ikke er husene, der flytter sig. Man kan ikke bygge en ny by uden at tænke på, hvordan folk skal kunne klare deres daglige indkøb. Og et indkøbscenter er en trivselsfaktor af høj værdi. Derfor var det med glæde, man den 31. juli 1971 kunne tage det første doserstik må man vel sige i dag. Men i hvert fald begynde at bygge på Gellerupcentret, der 1 år og 3 måneder senere skulle stå færdig som et butiks- og servicehus, der beslaglægger 29.000 kvadratmeter jord. Det vender vi tilbage til om lidt. Vi skal kun lige notere, at man fandt det hensigtsmæssigt at lade centerbyggeriet forestå af et til formålet dannet aktieselskab med boligforeningen som hovedaktionær. Det skete blandt andet, fordi lejemål i et butikscenter er mere forretningsmæssigt betonet end i det egentlige boligbyggeri. Men boligbyggeriet og centerbyggeriet havde samme arkitekter, nemlig Blak Petersen og Mogens Harbo, der under hele byggeperioden har haft kontorer og stadig har kontorer og tegnestuer i Tovsgården. Der gik flere års studier og planlægning forud for byggeriet. Man foretog studierejser i både ind- og udland for at høste fordel af de nyeste erfaringer og for at undgå at gøre andres fejl om igen. Når arkitekterne til sin tid flytter ud, skal Tovsgårdens store lokaler omdannes, så beboerne i boligforeningen kan bruge dem til klubformål eller lignende. Ja, det kan den. Nå, den er fint. Ja, vi har fået en opringning der fra Per Rømer. Han er virkelig glad for de der facader, vi laver. Så hvis du lige bestille de farver der. Ja, prøv det. Kom lige herned. Ja. De der køkkenelementer her. Ja. Hvor du regner med, de kommer fra? Ja, jeg kan også lide. Jeg formoder, at vi tager den her. Den her kunne være med. Har du hørt fint? Ja. Det er sådan, det går til, når arkitektens idéer skal skrues sammen. Planerne kan være nok så meget i lod. Monteringsboltene skal alligevel være i vatter. Gellerupparken er som så meget andet moderne byggeri udelukkende montage af færdige elementer. Det er det første helt industrialiserede byggeri i Jylland.
Billederne her er fra en af blokkene på Gudrundsvej, hvor man kan se planlægningens praktiske resultater. Når lastbilen ankommer med de færdige skillevægge, så er man klar til at tage imod dem og få dem sat på plads. Og mens blokken stadig skød i vejret op til 8 etagers højde, så gik man i dybden, der hvor Gellerup Centret skulle stå. Ingen ved vel præcis, hvor mange bidder af Brabrands jord, der er blevet flyttet omkring med. Men i licitationsbetingelserne til Gellerup Centret indgik noget med et jordarbejde på 113.000 kubikmeter. Ved licitationerne har det jo altid været et princip i boligforeningen, at man ville have det bedste arbejde til den laveste pris. Og medarbejderpolitikken har været omtrent den samme. At sikre den bedste arbejdskraft til en fornuftig pris. Der er aldrig blevet listet folk ind ad bagdøren, bare fordi de kender nogen. Det er formanden E.V. Jørgensens ord om den sag. I dag er Gellerup Centrets flag velkendt i hele Store Aarhus. Alle kommer der jo. Men der blev kigget, da det blev hejst over byggepladsen ved Hovedvej 15, længe før der var et center. Og som en af de mange folk på arbejdspladsen sagde, gav vide, hvad de flager for. Men i øvrigt var der ikke meget tid til stilladsfilosofi, når flere tons beton skulle på plads, for at få etageadskillelserne på boligblokken til at hænge sammen. Der er højt ned, som man siger. Men hvis ikke folk skal have røgen fra varmecentralen lige ind i stuen, så skal det være sådan. Gellerup Parken har sin egen varmecentral. Det er ganske almindelige oliefyr, sådan da. Produktionen af varme koster 2 millioner kroner om året. I øvrigt er varmeværket et kunstværk. De fantastiske rør og kanaler er farvesat af maleren Allan Schmidt, og man har holdt kunstudstilling her. Men det var altså selve varmeværket, der var kunsten. Usædvanligt, ligesom Gellerup Parkens skraldsugeanlæg. Man har, kort fortalt, en kæmpemæssig støvsuger her. Den suger køkkenaffald ind fra samtlige Gellerup-planens lejligheder. Det er jo meget lettere end at bruge skraldbiler. Og det virker faktisk. Ydermere kan affald brændes og give varme fra sig, så folk får noget igen, fordi de smider ud. Her er det maskinmesteren, der har kontrollen. Men ellers er det beboerne selv, der styrer foretagendet. Hver af boligforeningens afdelinger har selvstyre. Jeg vil gerne på afdelingsbestyrelsens vegne byde alle de fremmødte beboere
Hjertelig velkommen til årets beboermøde. Det første punkt på dagsordenen... Her er vi til generalforsamling i afdeling 3, Skovgårdsparken. Det foregår i boligforeningens egne lokaler. Når Gellerupparkens beboere går til generalforsamling, så er de så mange, at de må leje sig ind ude i byen. Der indgår i boligforeningen ca. 31.100.000 kroner i husleje om året. Heraf kommer de ca. 20 millioner fra vores afdeling, altså 2/3. Udlejningssituationen må for foreningen som helhed betegnes som god. I afdelingerne 1-3 er samtlige lejligheder udlejet, og der er ventetid på ca. 8 år, dog for etværelseslejligheder kun på 5 år. Det var i øvrigt på et af disse møder, at beboerne bestemte, at byggeriets foreløbige navn, Gellerup-planen, skulle ændres. Det var jo ikke en plan mere. Man bestemte sig for Gellerupparken. Det lød ligesom lidt mere af et færdigt bosted, skønt man stadig havde udsigt til byggepladser i nabolaget. Centerbyggeriet er nu kommet op af jorden, op på jorden. Til boligbyggeri hører også vejbyggeri. De mange transporter skal kunne komme let og ubesværet frem. De store maskiner skal kunne flyttes fra sted til sted uden stop, hvis den glidende byggerytme skal holdes. Det er jord til 6 kroner og 25 øre per kvadratmeter, man råder rundt i. Billigt, kun 5 kilometer fra Aarhus centrum. Men, for der er et men, som boligforeningens formand har fremhævet. Med de billige jordkøb, som blev foretaget i tide, har man nok opnået en meget lav anskaffelsessum. Men det har været naivt at tro, at man på den måde kunne sikre andelshaverne en større gevinst. Realiteten er nemlig, at jorden er blevet beskattet, som var den købt som en villagrund i fri handel. Moderne byggeri er fascinerende på mange måder. Dette her er første afdeling af butikscentret. Stolperejst, kan man sige. Hvad ligner det? Et hus? Et korthus? Bare det ikke går omkuld, sagde mange. Der var stadigvæk skepsis over for boligforeningens fremmarch. Men man havde nu ikke stop i tankerne. Tværtimod gjaldt det om at komme videre i en fart og få lagt låg på korthuset. I jubilæumsåret 73 viste en opgørelse, at foreningen stadigvæk havde 450 tønder land byggejord til rådighed, altså ud over det, der var i gang. Dispositionsretten, principbeslutningerne og ansvaret ligger hos boligforeningens højeste myndighed, som er det 44 mand store repræsentantskab, der omfatter samtlige afdelinger. Og jeg har lov til på bestyrelsens vegne
at byde repræsentantskabet hjertelig velkommen til det årlige repræsentantskabsmøde. Brabrand Boligforening blev stiftet den 29. april 1948, og det driftsår, der nu aflægges beretning for, er således det 24. år, hvilket vi vil kunne kalde det, selvom kalenderåret er foreningens regnskabsår. Således at vi på næste års repræsentantskabsmøde vil aflægge beretning for foreningens jubilæumsår. Året 1971 har som de nærmest foregående år været præget af meget stærk aktivitet, dels med igangværende byggerier, dels med projektering og planlægning af kommende byggerier, samtidig med at foreningens vækst har præget den daglige drift. Ude på pladsen er der op imod 200 mand i arbejde. Det er stadig centret, der er i centrum. Boligbyggeriet er ligesom noget gammelkendt, selvom der ikke er 2 dage, der ligner hinanden. Centerbyggeriet er det nye og spændende. Det er her, erfaringerne skal stå deres prøve på anderledes opgaver, end dem man er vant til. Det er ganske vist et hus, man bygger på, men der er for eksempel betondrager med et frit spænd på op til 9 meter. Entreprenørerne og byggeledelsen holder deres møder midt på pladsen. Vi starter med byggemødereferat nummer 49, der har ikke været indsigelser. Bemandingen, jord og beton. 45 i øjeblikket, og 3 formænd, og det andet ligesom det plader. Ja. Rune Sørensen el. 18 mand. 18 mand. Det er stadigvæk styringen, der er midtpunkt for drøftelserne. Der er fast tid og fast pris på centerbyggeriet. Det er et projekt til 80 millioner kroner. Der er pres på. Dagene slår knap nok til, efterhånden som man glider ind i de afsluttende byggefaser. De grovere dele er ved at være fra hånden. Nu kommer snedkere, malere og elektrikere ind i billedet. Der bliver butikker i flere etager samlet om et torv. Det var et spørgsmål, hvordan man skulle forbinde etagerne. Valget faldt på rullende fortove, de såkaldte movatorer, som blev bestilt hjem fra en fabrik i Tyskland. De kom til tiden efter en lang tur som forsigtig gods. En samlet værdi af ca. 2 millioner smider man ikke rundt med. De blev lirket og listet ind i centret. Og til sidst, så stod de, hvor de skulle. Gellerup-byggeriet vakte opmærksomhed landet over, længe før der var bygget så meget som en eneste kvadratmeter. Man troede ligesom ikke helt på, at det kunne lykkes for boligforeningen at forvandle bakkerne i det lille landsogn mellem Aarhus og Brabrand til en velfungerende forstadsby med 20.000 indbyggere. Men dette bybillede har gjort skeptikerne til skamme. Der bor nu godt 8.000 mennesker i de 2400 lejligheder og 264 kollegieværelser, der er færdige. Institutionsbyggeriet er vokset frem i takt med, at folk flyttede ind. Og det, som mere end noget andet gør en by til en by, nemlig butikkerne, er man også ved at få.
Det var en usædvanlig oplevelse for de kommende kunder at følge med i, hvad man byggede for dem. Stort, det er det. Etagearealet svarer rundt regnet til 500 almindelige lejligheder. Gellerup Centret er heller ikke kun bygget for i dag eller for Gellerup Parkens egne beboere. Det skulle være et indkøbstilbud for forbrugere i hele Store Aarhus. De himmelstræbende ventilationstårne giver centret helt sin egen karakter. Enhver kan kende det igen. Den stod på gule ærter med flæsk, da man bød til rejsegilde i Gellerup Centret. Og husrum, det var der nok af. Man samlede flere hundrede gæster i en af de kommende butiksgader. Nogen synes, at det var alt for flot. Centret altså. Men de fleste var nu af den opfattelse, at planlæggernes dristige tanker også nok skulle stå deres prøve i den kommende tid. Med lidt fantasi kunne man nok klæde den rå beton på og se for sig det butiksmiljø, der skulle stå klart 8 måneder og 7 dage senere. Det var her, man trak i alle trådene. Lidt trange forhold måske, men det var der gået hidtil. Og man vidste jo, at man snart skulle flytte ind i tidsvarende lokaler i Gellerup Centret. Administrationens arbejdsdag starter med et postmøde, hvor man ser på dagens opgaver. Den, der vil bygge, må kende planlægningens kunst. Den, der skal administrere, må kunne det samme. Nogle få tal vil vise, hvad det er, man holder styr på. Lejeindtægten er stadig stigende. I foråret 1973 kunne man gøre den op til 37 millioner kroner på årsbasis. Og de investeringer, der ligger bagved, er mange gange større, nemlig næsten 550 millioner kroner. Det er forresten dobbelt så meget, som den nye Lillebæltsbro kostede. Det har altid været boligforeningens målsætning at køre helt forretningsmæssigt. Det er et princip, som er blevet fastslået gang på gang af den bestyrelse, som lejernes repræsentantskab selv vælger. Ja, vi skal indkalde til det ordinære bestyrelsesmøde. Det er jo på tirsdag, altså den 16. Og som sædvanligt kl. 16.30. Under mødeafsnit 1, hvor der helt bestemt være noget, vi skal have med fra Gellerup-planen. På et bestyrelsesmøde diskuterer man naturligvis også det, der foregår lige nu ude på byggepladserne. Men med de tidsplaner, der lægges, har man kontrol med så at sige alle forhold helt frem til den enkelte lejligheds færdiggørelse. Arbejdet går stærkt. I perioder er man oppe på hver arbejdsdag at gøre 3 boliger klar til indflytning. Det kan altså ikke nytte noget, at der er ret mange, som går i vejen for håndværkerne. Så når bestyrelsen skal snakke om den enkelte bolig, må man ofte gå ud fra de helt præcise modeller af lejlighederne. Bestyrelsesmøde. Jeg skal byde velkommen, og dagsordens punkt 1, mødeafsnit 1, det er 2 Gellerup Plan 1 under A, balance per 1.7.1972 og 1.8.1972. Disse balancer er udsendt til bestyrelsen, og hvis der ikke er nogen, der har noget at bemærke, så går vi videre til punkt 2b,
Det er balance per 1.7.72. Man skal endelig til vejforhold bemærke, at den viste fremføring af egnsplanens bysti i det sydlige del af det grønne område ikke kan accepteres. Og det vil derfor fra magistratens anden afdeling sige snarest blive udarbejdet en samlet stiplan for hele dispositionsplansområdet. Denne plan vil blive bestemmende for blandt andet Gelleruplanens stiføringer. Landskabsarkitekterne, vi hele tiden har regnet med, at landskabsstien eller bystien skal gå i niveaufri skæring med Jannesvej og ned mellem institutionerne og den nye skole. Og at den skal fortsætte midt i det landskab, som vi har udlagt her. Hvorimod vi ved, at man fra statsingeniørens side insisterer meget på, at denne bysti skal trækkes, så den går op og ned af boligerne og forbinder disse med de her institutioner. Det rigtige må der være at føre den dernede i de grønne områder, når det er en landskabssti. Om det vil man nok regne med, det bliver der alligevel her. Til passage for dem, der bor. Men landskabssti, det må der være herude. Ja. Så synes jeg da også, at vi skulle forsøge at fastholde lidt planlægning der. Ja, jeg mener, at vi skal anmode arkitekten om at gå i forhandling med Aarhus Kommune for at få det bedste resultat ud af det. Hvis vi ikke kan blive enige om vores og kommunens synspunkt, så må vi have forelagt her igen i bestyrelsen, og så må vi se, hvad vi kan gøre. Eventuelt optage en forhandling med kommunen. Ja. Ja, så kan vi vist godt gå videre. Og de skriver til slut i deres skrivelse, det forudsættes, at boligforeningen opfører de nødvendige børne- og ungdomsinstitutioner i takt med opførelsen af boligbebyggelsen efter nærmere aftale med magistratens 3. afdeling. Institutioner er ikke noget, man skal snakke om. Det er noget, man skal have, når der er brug for dem, og hvor der er brug for dem. Boligforeningens børn har 19 børnehaver, fritidsklubber og andre institutioner. I hele boligforeningen er der ca. 3.000 børn under 15 år. I Gellerupparken dyrker man trivsel under glas. Gellerupbadet byder på muligheder for sport og afslapning i skøn forening. Badet er bygget for beboerne i Brabrand Boligforening, men alle er velkommen til at gå i vandet eller slappe af i cafeteriet. Det er børnene og de unge, der først og fremmest gør brug af Gellerupbadet. Dem, der har brug for lidt mere stilfærdig adspredelse, de kan blandt andet gå i seniorklubben i Søvangen. Det er for øvrigt i boligforeningens gamle kontorlokaler, at disse fritidslokaler er indrettet. Og her er der noget for næsten enhver smag. Der foregår selvfølgelig mange andre ting, end det man ser i fælleslokalerne.
Husk på, at boligforeningen næsten er som en by i byen. For eksempel lavede man her det første af de ølbryggerlav, der nu findes over hele landet. Men det er nu mere praktisk at gå i klubben, end at stå hjemme, hvis man for eksempel vil prøve sin håndværksmæssige kunde. Det kunne jo ske, at man havde lyst til at måle sig med de rigtige håndværkere, som man for eksempel kan træffe i Gellerup-centret, travlt beskæftiget med at gøre det store hus færdigt. Også hos byggepladsens ingeniører stiger spændingen i takt med, at man nærmer sig byggeriets afslutning. Mon planerne holder. Det er ikke længere nødvendigt med de store byggemøder med mange deltagere, selvom der nok er problemer, der skal klares af. Selve indflytningen kræver både planlægning og koordination. Håndværkerne skal helst være ude, før forretningsfolkene og kunderne skal ind. Det er dagen før dagen, kommer det hele til at trille. Vejviserskiltene skal nok blive populære. Der er over 50 forretninger i de store hus. Der findes næppe den vare, som ikke bliver til salg her. Der er pyntet op med åbningstilbud. De forretningsdrivende søger hver på deres måde at tiltrække sig kundernes opmærksomhed. Varerne vælter ind. Der er kilometervis af hylder, som skal fyldes op. Og i morgen skal alt være klart med priser og det hele. Centret skal fremtræde som et harmonisk hele, og der skal være tilbud af enhver art. Fotografen afprøver sit udstyr. Og hos dyrehandleren er der febrilsk travlhed, selvom nogen tager det med en knusende ro. Det tekniske personale er ganske vist ikke helt færdigt, men der er ikke nogen tvivl om, at både movatoren og pengene kommer til at rulle i morgen.
Men efterhånden falder der ro over centret. Vi når det hele. Man får endda tid til at deltage i en lille festlighed, der er arrangeret for de handlende og deres personale inden åbningen. Det foregik på det indendørs torv, og selvom man stod tæt, kunne man nok se, at der skulle mange kunder til for at løbe butikscentret over ende. Der var enighed om, at centret skulle byde forbrugerne mere end blot varer. Det her er et indkøbsmiljø, sagde både de handlendes formand, fotohandler Poul Erik Petersen og redaktør Herluf Lumby fra Boligforeningen. Det understreges forresten af, at man allerede dengang gjorde klar til at bygge butikscentrets nabo, et kulturcenter med bibliotek, kirke, teatersal osv. Den officielle åbning fandt sted onsdag den 1. november 1972. Første taler var redaktør Herluf Lumby. Der tales og diskuteres meget i disse år om begrebet miljø. Miljø i almindelighed og i særdeleshed om miljø i forbindelse med boligbyggeriet. Det bliver blandt andet de mange mennesker, der er her og som kommer her i dagens løb, der som kunder skal afgøre, om det lykkedes os at skabe det rigtige miljø. Med disse ord vil jeg gerne slutte velkomsten, i det borgmester Orla Hyllested har lovet at holde den egentlige åbningstale for centret, som forhåbentlig vil være med til at gøre hele Store Aarhus til et endnu mere attraktiv handelsby. Som borgmester i Aarhus og dermed som repræsentant for byen og dens borgere, er det mig en meget stor glæde at skulle foretage åbningen af Gellerup Centret. Måtte også centret blive til glæde for byen og dens borgere i årene, der kommer, og jeg skal med disse ønsker åbne Gellerup Centret. Men hovedpersonerne var 70'ernes forbrugerfamilie. Jeg vil gerne bede fru og herr Ankersen med Dorte og Mogens rejse sig op, så alle kan se familien Ankersen herinde. Vi beder borgmester Orla Hyllested om at åbne centret. Og hvad er mere naturligt, end jeg i den overdrager saksen til Dorte, og beder Dorte på forbrugerfamilien i 70'erne på deres vegne klippe storen over til fremtiden. Og når Dorte har klippet storen over, så beder jeg Mogens om at trykke på knappen, der sidder det rullende fortov i gang, og så er indvielsen foretaget af Gellerup Centret. Værsgo, Dorte. Og hvor skal så Gellerup Centrets kunder komme fra? Ja, selvfølgelig først og fremmest fra Boligforeningens forskellige afdelinger, som allerede i dag huser godt 12.000 mennesker. Alene Gellerup-planen har 8.000 indbyggere og kommer op på 20.000, inden man bliver færdig. Men kunderne skal også komme fra huse, der slet ikke er bygget endnu. Der bygges for fremtiden, og der planlægges for fremtiden. Planer og modeller er udstillet i Gellerup Centret. Der eksperimenteres med miljø og nye idéer. Og folk er velkommen til at blande sig. Man vil gerne have debat på de demokratiske møder og mand imellem, som for eksempel dengang man tog en vældig diskussion om kulturcentret. Skulle man overhovedet have det? De fleste mente vist nok, det var kommunens opgave. Men kommunen sagde nej, og så gik man selv i gang.
For når man bygger så mange huse og samler så mange mennesker omkring sig, så har man også et ansvar for miljøet i videste forstand. Da Brabrand Boligforening havde bygget sine første 36 lejligheder, blev det daværende sogneråd forskrækket. Vi må passe på, at vi ikke pludselig står med en kæmpemæssig kolos i kommunen, sagde man. I dag ser det sådan ud, at omkring halvdelen af indbyggerne i det, der indtil 1970 hed Brabrand-Årslev Kommune, de bor i Brabrand Boligforenings byggeri. En kolos? Ja, måske. Men selvom de bølgende kornmarker var kønne at se på, så løser de i hvert fald ikke noget boligproblem.